Velkommen til TV2 News. I dag vil vi snakke om diktaturer, og hvor der er diktaturer henne i landene, og noget om det demokratiske samfund. Som vi alle nok ved, er diktatur en førlig styreform, og især i Nordkorea er de specielt hårdt ramt. Nordkoreanerne har ikke rettigheder til at sige deres egen mening, og de har ikke lov til at have indflydelse på samfundet. Og min Øreslein siger, at vores reporter Liv er ude i det danske samfund og får snakket med nogen på Løjt Kirkeby Skole angående diktatur. Foran Løjt Kirkeby Skole, og her skal jeg ind om lidt og interviewe en masse børn og nogle forskellige lærere. Okay. Vi står her med Asbjørn og Anders, og vi skal snakke lidt om diktatur. Hvad synes I om diktatur? Jamen, jeg synes, at det er noget forfærdeligt noget. Ja. Hvad synes du? Jamen, jeg har en sådan holdning som Asbjørn, altså det er sgu ikke så godt. Kunne I forestille jer, hvis der var diktatur i Danmark? Nej, det kunne jeg faktisk ikke. Det er sådan noget meget underligt noget, ikke? Ja. Altså, det kunne jeg heller ikke, fordi det er der ikke. Og så, ja, så derfor kunne jeg ikke forestille mig det. For jeg har ikke kunne ikke. Hvorfor? Fordi Asbjørn har gerne Fordi vi har demokrati her i Danmark, og det har vi altid. Ja. Jamen det Træne. Hvis I kunne stoppe diktatur, ville I så gøre det? Ja, fordi ham der Kim Jong-un der, han gør altså ikke særlig godt som en diktator, ikke? Så ja, jeg vil stoppe det. Okay. Jeg er helt enig med Asbjørn, altså det skal bare stoppe sådan noget. Ja. Det er bare ikke i orden. Nej, det er det ikke. Det er det nemlig ikke, nej. Nej, det er det. Jeg har med Frederik fra 8. årgang. Har du hørt om diktatur? Nej, det har jeg ikke. Okay. Hvad er din mening om diktatur? Jeg har ikke noget imod det. Okay. Du forestiller dig diktatur i Danmark? Nej, det kunne jeg ikke. Du stopper diktatur, vil du så gøre det? Ja, det tror jeg faktisk, jeg vil. Okay. Her står jeg med Gitte, som er overbygningslærer. Hørt om diktatur? Ja, det har jeg. Forestil dig, hvis vi havde diktatur her i Danmark. Nej, det er vores historie. Så forskelligt fra de lande, hvor der er diktatur. Det tror jeg ikke, måske. Hvis du kunne stoppe diktatur, vil du så gøre det? Men det er jo det, vi prøver på. Det er jo det, vi gør. Vi blander os jo i andre landes styreformer. Vi tror jo, det er det rigtige, vi har gang i. Men jeg tror ikke, man kan stoppe det. Her med den sødeste kantinedame, som er Marianne. Hej. Har du hørt om diktatur? Ja, det har jeg. Hvad er din mening om diktatur? Det er noget forfærdeligt noget. Det skulle afskaffes. Ja. Du forestiller dig at have diktatur her i Danmark? Nej, det kunne jeg ikke. Det kommer der aldrig til. Nej. Du stopper diktatur, vil du så gøre det? Helt bestemt. Super. Så ja, nu stopper vi lige en lille kort pause, for nu kommer der reklame. Vi åbner hver dag kl. 9:30 med de lækreste dejlige ting fra båden. Vi har risengrød, vi har kakao med flødeskum, vi har salat, vi har simpelthen det hele. Og hvis det er udsolgt, så kom igen kl. 11:30. Så her med Laura og Martini, og vi skal snakke om diktatur. Om diktatur? Ja, lidt. Ja, okay. Hvad er jeres mening om diktatur? Ja, altså nogle af dem, der kan jo skidt. Ja, jeg synes ikke, det er fair. Forestiller jeg diktatur i Danmark? Nej. Nej. Okay. Der har været diktatur i Danmark? Nej. Jeg står her med Jonas og Jasmin fra 8. årgang. Har I hørt om diktatur? Ja. Nej. Hvad er jeres mening om diktatur? Det er noget lort. Jeg ved ikke, hvad det er. Kunne du forestille dig, hvis der var diktatur i Danmark? Nej. Stop diktatur, vil I så gøre det? Ja. Ja. Så her med Heidi, som er... Har du hørt om diktatur? Ja, det er vist ikke til at undgå i disse tider. Hvad er din mening om diktatur? Jeg tænker da, at det er ærgerligt for de mennesker, der bor et sted, hvor der er diktatur. Ja. Hvis du kunne stoppe diktatur, vil du så gøre det? Så absolut. Super. Kunne du forestille dig at have diktatur i Danmark? Nej, det er svært at forestille sig, når man er vokset op med noget andet. Så kan man ikke rigtig forestille sig, at man skulle indordne sig under en bestemt leder. Så nej, det kan jeg ikke forestille mig. Tak for Løjt Skoles støtte. Nu vil jeg egentlig bare tage og kopiere til TV2 News, og så ses vi egentlig bare. Hej! Og det var så alt for Liv, og nu er vi videre til Louise med vejret. I dag
se udenfor, er det et fantastisk vejr. Som I kan se, regner det med diktator. Det var så alt for TV2 News. På gensyn. Hej hej!